velkommen til Fantastisk Videopodcast. Ja, og vi vil lige starte med at undskylde for, at der ikke kom en videopodcast i sidste uge. I øjeblikket lader det til, at vores shipper har rigtig svært at flytte varer fra A til B. Så alle vores ting, de kom ja, meget sent i løbet af ugen. Så, og til gengæld er det med den her uge heller ikke kommet. Så nu vil vi snakke om alle de ting, der kom i sidste uge. Ja, sådan og, kan det gå. Ja. Og det var ikke engang december. Nej, det var ikke engang december. Nej, det skal siges, at den ene forsinkelse var på grund af Thanksgiving, som lukker USA effektivt ned. Ikke? Og så var der nogle andre varer, de lige spillede bold med. Heldigvis skete der ikke noget alvorligt, så folk fik deres sendinger alligevel. Og den her uge, ja, jeg ved ikke, jeg tror, vi blev udtaget til 12-check eller whatever. Men, lige om et øjeblik kommer der en masse nye, rigtig spændende spil, som jeg så ikke vil sige noget særligt om nu. Men der er en ny Dominion. Udvidelse, og det er jo lidt sejt, ikke? Og der kommer Happy Salmon, som var det her sjove lille spil, jeg prøvede forleden, og det er rigtig sjovt, det glæder mig til at komme. Og hvad var det mere? Ja, der var mindst en ting mere, som var semi-hot. Nå, jamen, men det desværre, tager vi næste de kommer gang, ikke med i podcasten, men de kommer selvfølgelig med i vores nyhedsbrev, når vi uploader på fredag. Så skynd jer med jer til vores nyhedsbrev, eller ring ind og spørg mig efter med, hvad det var, der kom. Så kan du så komme i tanke om det. Ja, og når den her podcast kommer op, så er de sikkert kommet allerede. Så. Skal jeg starte? Jeg har ikke så meget. Jeg har kun nogle bøger. God idé. A War in Crimson Embers af Alex Marshall til 195, som jo er bind 3 i en Crimson Empire, som er en fantasy-serie. Og, rigtig hot, James A. Corey, Persepolis Rising, nummer 7 i The Expanse, til 195, som jo er den her rigtig sej, skal lige sige. Jeg har faktisk ikke fået læst bøgerne nu, men jeg tror, jeg snart må hellere gøre det. Men jeg har set tv-serien, og den er altså rigtig, rigtig fed, hvor du har jorden på den ene side, og så har du Mars på den anden side. De kan ikke beslutte sig for, om de skal i krig, eller om de ikke skal i krig, og der er helt sikkert nogen, der prøver at sørge for at skubbe dem over i krig på den ene eller den anden måde, ikke? Og imens så er der alle de der andre yderplaneter, som bliver kaldt The Belt, og de ligger bare lidt i klemme, ikke også? Uanset om det ene eller det andet sker, så ender de altid med at trække nitter og have det værre end alle andre, ikke også? Så de prøver på at gøre lidt oprør og sådan noget. Det er altså en rigtig, rigtig god serie, og man kan virkelig fornemme, at i øjeblikket, der er det noget af det, vi putter langt flest hen af over disken. Ja. Så bind 7, skønhed, mens vi stadigvæk har dem, fordi de ryger meget hurtigt, så... Så af S.A. Chakraborty har vi fået The City of Brass. Ja, og den foregår i Cairo, og det synes jeg jo er helt vildt sejt. Og den spinder jo en tale, som går helt tilbage til Ottoman-imperiet, tror jeg. Og handler om gins og spirits og alle mulige spændende ting. Den foregår i Cairo, som sagt, og der er hende her Nari, og det eneste hun rigtig godt kunne tænke sig, det er at komme ud af Cairo. Og som de siger hernede, be careful what you wish for. Så 170, det er altså helt flot bog. Så har vi fået The Willful Princess and the Piebald Prince af Robin Hobb. Og den har været ude før i hardcover, og det er bare sådan to små korte historier, eller en kort historie, som hænger sammen, tror jeg faktisk i virkeligheden. Men 115 kroner. The Cthulhu Casebooks, Sherlock Holmes and Miskatonic Monstrosities af James Lovegrove, må det nok blive til 170 kroner. Den er bind 2 i sin serie, og det lader til, at vi er et eller andet sted, hvor Sherlock Holmes er ikke så ung mere, og Dr. Watson har mistet sin hustru, og pludselig så bliver der den her fyr, der bliver slæbt ind på det her sådan sindssyge hospital. Og han ligger og sludrer en hel masse, som ingen forstår, det viser han, så han taler Relion. Jeg var ikke klar, om man kunne bøje det på den måde, men det påstår de her bogen, at man kan. Og hvordan de så rent faktisk gennemskuer det, han snakker, det ved jeg ikke helt. Men han har været på en eller anden mystisk ekspedition op ved Miskatonic River, og lige pludselig så er han rimelig sindssyg. Det kommer jo ikke bag på nogen, der kender Cthulhu Mythos, kan man sige. Men i hvert fald så er det op til Sherlock Holmes og Dr. Watson at finde ud af, hvad der lige skete. Så underlig mashup her. Sherlock Holmes han får lov at investigate noget Lovecraft... historie, men det lyder interessant, det gør det. Ja, det kan fungere rigtig godt. Der var også den novellesamling med Sherlock Holmes i Lovecraft-universet. Ja, og det er simpelthen to i de der Casebook-serier, hvor de sådan masher. Ja, så. Fedt. Ja. Var det det? Det var det. Så er det mig. Så snakker jeg løs. Ja. Først er kommet første bind ud af to af The Dark Prince Charming, som jo er en europæer, der har fået lov til at lave en rigtig superhelte tegneserie, men selvfølgelig give den et europæisk twist. Og det er Enrico Marini,
som har lavet... Det var med Rom Søren, ja, og Skorpion. Ja, og det er jo, altså den er jo helt ny, og andet bind kommer i foråret næste år. Så vi ved ikke så meget andet, end at det er europæisk twist på superhelte. Ja. Og amerikanske superhelte, Batman. Og Dark Prince Charming kunne godt antyde noget. Og så er det endnu en gang en af deres, det her, det er i virkeligheden et blad. I ikke alle sammen set og høre det, når jeg er, men det er i virkeligheden et blad, ikke? Jo, det er ikke så tykt. Jamen, det er det samme, som de kørte med den anden serie, Dark Knight 3, ikke? Så. Men det er meget fedt at ryste posen og få nogle andre kunstnere på. Ja, jamen, synes det synes jeg er klart. Så det bliver spændende. 120. Så har vi Bolivar, som er lavet af Sean Rubin, som blandt andet har illustreret Mouse Guard. Det er en lille pige, som bor i New York, der hedder Sybil, som finder ud af, at der er et eller andet spøjs med hendes nabo, og det er, at han er en dinosaurus. Og det er jo spøjst, kan man sige. Og så har vi så den her New Yorker-fortælling tegnet rigtig fint, og også rettet mod 10 og op efter, så man sagtens kan tage den med sine børn. Og en rigtig fin streg og en finurlig, sjov historie, fordi at... Altså, hvem vil ikke gerne have en nabo, der er en dinosaurus? Så det er Bolivar, og den koster 250. Og det var ham, der også har lavet de der Red Wall tegneserier, ikke? Eller jeg så et tegnefilm. Ja. Et gammelt tegnefilm, ja. Og så, altså, ja, det er jo store ord, men David Peterson, som har lavet Mouse Guard, har sammenlignet Sean Rubin med Morris Sendak. Så det, altså, hvis det holder, så kan det jo næsten ikke blive større. Den ser i hvert fald sød ud. Den ser rigtig sød ud. Så har vi fjerde bind i tegneserieficeringen af Rivers of London. Jeg ved ikke, er der et reelt ord for det? Nej. Der er ikke novelization eller sådan. Det er tegneficering. Det er meget, så. Og det er jo, Aronovich har selv været inde over historien, så man må regne med, at den er blueprintet, eller sådan, at han giver thumbs up for den. Og det er jo den her fantastiske fantasy-historie, som foregår i London, og det er jo så som sagt fire bind, men jeg synes faktisk, at den er ret flot tegnet. Det her med sådan at have den virkelige verden, hvor at vi så har et lag på med magi og noget, som vi andre ikke ser. Og sådan noget, det synes jeg altså kan være rigtig vellykket i hvert fald. Og den koster 155 kroner her. Og så har vi fået bind 1 og bind 2. I Silas Corey, som hvad hedder det nu også er bliver kaldt Sarkov testamentet. Det er meget alvorligt. Og det er en den foregår i 1918 lige efter første verdenskrig er overstået, men det er den ikke alligevel, fordi at der foregår noget mystisk, som Silas Corey han så må gå ind og stoppe og så det ikke går helt galt. Og den er rigtig, rigtig flot tegnet. Nu kan jeg lige åbne den ene her. Har en rigtig fin streg. Og en færdig historie. Ja, en færdig historie. To, også det der er i virkeligheden, kan man sige, på sin vis 3 og 4, hvor der har været to før, som også var en færdig historie. Så det vil sige, at når man ligesom har de her to, så har man en afsluttet historie. Og de koster 168 kroner stykket. Og når nu man bliver helt forvirret, fordi man ser dem stå på sin hylde, ikke også? Og der står nummer 1 og nummer 1, ikke også? Så er svaret, der står heldigvis de rigtige numre på forsiden, ikke også? Det havde jeg ikke bemærket. Nej, men det var noget af det første, jeg lagde mærke til, da jeg pakkede den op, ikke? Okay. Der står nummer 1 og nummer 1 på ryggen, ikke? Ja. Det er fordi, alle vil gerne være nummer 1. Ja, det ved ikke, om du sagde 168 stykker, det, men ellers jo. Det gjorde jeg, ja. Men det, man kan ikke sige det for mange gange. Så har vi Reinhard Kleist, som jo også har lavet en masse andre fantastiske biografiske tegneserier. Han har blandt andet lavet en Lovecraft-tegneserie, og så har han lavet Harry Haft-biografien, og han har så lige lavet en ny biografi om Nick Cave. Og altså, Nick Cave er jo en svær... Ligesom jeg siger, at vi har haft den før, ja. Men den har ikke været til at holde fat i, fordi den bliver ved med at blive udsolgt, og den bliver ved med at være helt umuligt at få fat i igen. Nu har vi fået den igen. Nu har vi fået den igen, og vi har ikke noget at snakke om, fordi den er altså blevet solgt, inden vi nåede at sige noget. Ja, det ved jeg faktisk ikke, om han nåede at sige noget om den i sin tid. Men den har i hvert fald været rigtig svær at skaffe, og folk har spurgt meget. Så nu har vi den. Nu har vi den, og det er, altså jeg synes, at Reinhard Kleist tegner ganske fantastisk, og hans streg passer perfekt til en fortælling om Nick Cave. Og jeg vil også våge den påstand, at selvom man ikke er fan af Nick Cave, så kan man godt, altså så er det stadigvæk en interessant skæbne og et liv, han har ført, så den er altså værd at tjekke ud. Og den koster 195.
Og der var folk, der spurgte efter den sådan en halv time, før Varne dukkede op med dem, og det er jo bare typisk. Og den havde været i restauranten, men vi vidste ikke engang, at den var nede i, så det er jo... Ja. Men nu er den her. Kom ind forbi, ja. Så har vi fået sådan en samling af Paul Kirschner, eller Kirschner, hvis man er amerikaner måske. Han er jo især kendt for at have lavet en masse for heavy metal-magasinet. Og så har han også været sådan lidt væk fra tegneseriebranchen, men er kommet tilbage. Og det har man så, jeg ved ikke om det lige er det, man fejrer, men der er i hvert fald kommet den her virkelig flotte udgivelse, som altså giver ham den helt store treatment. Og der er forskellige afsluttede historier, og så er der også et ret interessant noteapparat bag, og han har selv fået lov at skrive noget. Og den koster 290 og er ret flot hardback. Og så sidst, fordi at DC har jo ikke udgivet Watchmen før overhovedet. Men nu har de altså givet dem den helt store tur, og altså lavet en annoteret udgave. Og det vil sige, at der er en gut, der har skrevet noter i maven. Og så er den trykt helt vildt flot, og der er altså masser af guf at hente. Og jeg kan godt lide det der med, når det er annoteret, fordi så er det ikke samlet bagerst i bogen, så man altså bare får sådan en klump af noter, men det er spredt ud, så når du sidder og kigger på et billede, så er noten til billedet lige ved siden af. Jeg synes godt, at de har tasket lang helm efterhånden. Ja. Altså, skal vi udgive Watchmen? Lad os udgive Watchmen. Hvad vil vi udgive Watchmen? Hvad vil jeg lave noget before Watchmen, selvom Alan Moore ikke vil have det? Skal vi ikke? Watchmen, der skal stå Watchmen på, fordi det sælger. Det er board meeting, så de siger, det er, hej, nogen idéer, Watchmen. Så, men den er virkelig, jeg synes altså, det er en flot udgave, og en fin tryk af selve Watchmen også. Ja. Og den koster 450 kroner og er kæmpestor og tung, og man får brækket ryggen af den. Men det er godt. Det var, hvad jeg havde. Ej, det kræver sådan simpelthen bord at være på for. Ja, ja, det er sådan en coffee table size bog, ikke? Ja, det er det. Watchmen igen. Watchmen igen. Ja. Så har jeg en announcement på lørdag den 9. Ja. Fra klokken 12 til klokken 15. Der vil Top sidde hernede og signere og tegne zombie-kravlenisser. Og nu burde det selvfølgelig have taget zombie-kravlenisser, men jeg skulle sidde og vifte med, men det har jeg jo sådan gjort et par gange før. Ikke? Sådan, jeg har en lille bitte billede i stedet for. Men se bare her, ikke også? Vores lille flyer. Og det vil jo være super hyggeligt, sådan, hvis der kommer nogle folk ned og slutter med Top og fikser en zombie. Han plejer at være fantastisk sød til at sidde og tegne efter en request. Så kom ned og snak med Top på lørdag. Ja. Det er en god idé. Og så mangler jeg lige at sige en ting mere, og det er, at, jeg har glemt at lægge juletiden op endnu, men vi har faktisk åbent på søndag. Og vi er åbent på søndag fra klokken 11 til klokken 3, så der kan man også komme ind og shoppe. Og det har vi selvfølgelig efterfølgende søndag også, fordi nu nærmer juletiden. Så det var det, tror jeg. Det var det. Kom og køb gaver, og tak for i dag.